Nå, det bliver en lidt kort video af min aftensmad, vi laver lidt længere. Og action. Åh, velkommen til Marco TV. Yes, jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan den vinkel her ser ud herfra med kameraet her. Jeg vil lige spise med mad, inden det bliver. Der er altså kun 10 minutter at stoppe kameraet, så det bliver ikke sådan mega lang video. Okay, jeg skal vist lige rette den. Yes, skæv hvor er alt muligt. Yes. Man kan godt se mig. Kan man godt. Men jeg har sådan set haft en god dag, og jeg får lavet en masse videoer igen. Det må man sige. Mange har uploadet, det er så to videoer er der korte, tror jeg. Og så den her. Og så skal jeg lave min officielle dag 1 af min YouTube channel. Det var godt, jeg lige fik taget 4 kartofler fra. Eller 4,5 til nogen. Jeg skulle lige tage 2-3 mere fra, der er alt for meget her. Kæmpe bjerg kartofler nu her. Men på den anden side, så fylder det her telt jo ikke sit. Det fylder jo selvfølgelig meget på min stuegulv. Men det fylder jo ikke, hvis det er 60 cm bredere, så er det jo monsterstort. Men så skal jeg have flyttet noget af det der mad, jeg tænkte, hvis det er 60 cm bredere. Det er også fint nok alene til mig. Og så jeg kan godt se, at den kan jo godt være bredere. Men den der madras, der ligger på 80. Så der er også de der dobbelte cellerpuse, der ligger, de bare så 1,35 m, tror jeg bare ikke kan være der. Så. Yes, hvis jeg skal ligge og sove der med en dame, der skal sove sammen med mig, så kan man jo godt ligge på sådan et dobbelt ligunderlag. Det er dobbelt cellerpuse. Men er det nok bedre at have to separate enkelte ligunderlag som cellerpuse, så måske er så 70 cm bred eller 75, så får man altså lige pludselig 1,40 m eller 1,50 m bred seng. Kan man ikke godt bare lægge de der ligunderlag, kan man bare lægge tæt sammen. Og så er det også nemmere at få det sammen, tror jeg. Så. Yes, det må jeg kigge på, men jeg tror, jeg skal have en nummer større tæt. Det kan jeg nok få for 12-13-1400 kroner, men det køber jeg altså ikke nu, men det kan jeg heller ikke, fordi jeg er på den der YouTube-channel. De næste 50-100 dage, må se, hvordan det går. Så. Nej, men hvis der sker en eller anden mærkelig ulykke, her er mit jablets syg, eller et andet, så bliver jeg nødt til at afbryde det her. Så, men indtil fortsætter jeg bare.
skulle jeg blive syg en uges tid eller 14 dage, så behøver jeg ikke at stoppe det her. Så er jeg jo bare syg havmad nok, så jeg har så bare ikke noget mælk og sådan noget. Så. Yes. Men der var altså ikke så meget spørg på det kamera der. Jeg tror heller, at jeg må stoppe. Inden at det er dygtigt, skal også være. Jeg skal lige lave sådan en dag 1 og sætte videoen lidt. Ja, den er helt gul. 4 cm. Der er 4 minutter. Men det er jeg glad for mit nye telt her. Men det skal være større. Jeg skal have det nummer større, du kan se. Der er så ikke særlig meget plads, der er der ikke, hvis der skal sidde gæster og sådan nogle ting. Yes, det må vi kigge på. Nu vil jeg lade kamera op. Jeg mangler at lave en video mere. Og cut.